Det kræver knofedt og et godt overblik at arrangere årets vigtigste begivenhed for sit parti. Den opgave har Tenna Schaldemose påtaget sig. Ønskescenariet er, at vi kommer ind i store sal, og alle de der 180 på Facebook, de faktisk dukker op. Det kunne være sjovt, men det sker nok ikke. Mindre kan også gøre det. Alt alternativt skal med i bilen og mod den bookede lille sal på Dokken. Men her er der kun plads til lidt over halvdelen af de tilmeldte. Vi ses til noget. Om en time skal de grønne valgplakater være på plads. Men hvis der skal være stole til alle, er Tenna nødt til at gøre noget nu. I Storsal der er de færdige her om 6 minutter med deres arrangement. Så skal vi se, hvordan ser salen ud. Kan vi overtage den bare sådan? I så fald så spørger vi et menneske, om vi må det. Partiet Alternativet blev stiftet i maj 2014. Det sidste halve år har afdelingen i Aarhus arbejdet på at få etableret sig som lokalforening. Så kan de nemlig stille op til kommunalvalget i 2017. Hvor mange bliver I? Altså, mit gæt er, at vi bliver omkring 100, men det er lige 30 for mange, så vi kan være. Ja, det må I heller ikke være flere antillet derinde. Så det er det, hvis det kunne lade sig gøre. Men skulle vi bare sige, fordi jeg kan ikke sige, at der skulle være andre her, så... Og ellers så kan man sige, send dem bare hen til mig, så skal jeg nok som flytter. Jeg går her klokken 19 nemlig, så ja. Er det ikke der klokken 19? Jo, det er der, hvor jeg går nemlig, så I tager imod dem, så... Ja, yes, skal vi bare tak sige for det? Ja. Jo, yes. Fantastisk. Tak for hjælpen. Nu mangler de bare at få de sidste detaljer på plads. Jeg kan få dig til at flytte bordet så. Det kan jeg. Ja, men hvor er det godt. Jamen, det skal jeg vise dig. Så bliver jeg lige helt klar, sådan agtigt. Så skal jeg bare holde op med at kampsvede, så bliver det rigtig godt. Hej. Hej. Både partimedlemmer og nye interesserede dukker op. Det giver råd i papirarbejdet, når ikke alle har tilmeldt sig hjemmefra. Der er kommet mange. Vi er glade. Et vådt kys. Allerførst selvfølgelig velkommen til jer alle sammen. Generalforsamlingen er skudt i gang. Vedtægterne bliver godkendt med suverænt flertal, og bestyrelsen bliver valgt. Det er allerede nu, at vi har en forening. Alternativet Aarhus er født. Det er som sådan nogle ting er, der sker nogle ting, som går i en lidt anden rækkefølge. Man troede, det skulle gå, og det er bare så fint. Jeg er træt, og jeg er glad, og jeg glæder mig helt vildt meget til, at vi skal i gang. What's not to love? Alternativet Aarhus, hvad er det her?